Oh my sweet baby Jesus, Hannah Tabay. Salsa Daddy. Kommer for at gøre nogle små noob cakes so so happy. Fordi det er den største ære, mere eller mindre, i hele Fortnite Universe, og bliver skudt af ingen ringer. None other, no less, saucefar. Prøv lige at se, som jeg bare sprøjtede i skærmen. Er ikke bare en, men to forskellige typer sauce. Rigtig, rigtig lækkert. Altså, jeg har ikke været inde i Fortnite i et halvt års tid, men hvad har det egentlig af betydning? Det er ligesom at cykle. Man glemmer det aldrig. Det gør man ikke, når først man har været på mit niveau. Altså, my level, så glemmer man aldrig, hvordan det er. Jeg vil ved med, at I kan ikke se forskel på mig nu og Mongrel. Det kommer til at være cirka samme tempo. Måske et splitsekund langsommere end ham, fordi jeg lige er ude af træning. Men det er bare lidt enkelt practice game, så er vi right back in it. Okay, jeg kan høre folk, der glider under mig. Okay, de tager bygningen der. Okay, helt sikkert Roger that. Roger that, vi lander aggressivt. Han får den første her, men det er okay. Vi lander aggressivt lige over ham. Og der har vi riflen. What's up with it, my man? What's up with it? Åh, der var de første 62 damage to the face. What's up, my man? What's up, my man? Oh my Jesus Christ. Sosa, coming for Sosa. Oh my God. Sosa daddy. Double kill. Monster kill. Det er for sindssygt. Altså, så er han tilbage. Så er han fandme rendt tilbage. Hvor mange kills har jeg fået? Må jeg se? 1, 2. Jeg kan ikke. Jeg ved ikke, hvor mange kills jeg har fået. Det er mange i hvert fald. Holy smokes. Who's counting? Jeg er ikke i hvert fald, fordi det der er et helvede. Og tæl alle de kills, der bare bliver skudt igennem det spil her. Wow. Okay, så er vi kommet i fryseren. Er det sådan et slags sted, hvor Peter Madsen han opbevarer nogle kropsdele, eller hvad skal det her sige? Man kan simpelthen, og man kan harvest sten ud af dem her. Går lidt langsomt, det tror jeg ikke lige, vi gider at bruge tid på. Hvad fanden i helvede er det her? What the? Jesus, Sauce Daddy, han har fået en sauce stang. Yikes. Kan man farme? Man kan farme med den. Yikes. What the? Der går rent Star Wars ind. Hvad fanden? Okay. What the f... Okay, der er stadigvæk bokse i spillet, kan jeg se. Insane champion. Han måles ikke på, hvordan han dør. Han måles på, hvordan han rejser sig igen. Efter han er død, så genopstår han. Ligesom Jesus Christ. Johnny Jesus Christ, man. Genopstået fra de døde. Back in it. Back in it to win it. Sauce daddy. Ej, prøv lige at se den her start. Oh my god. Oh my god. En sauce start, det her. What have we here, my man? We have this little rat. Hvorfor? Hvad er det for en slags Matrix movement, hvor kuglerne bare går igennem ham? Det er weapon bloom. God damn, det gør det sauce daddy. What the fucking balls, man. Yikes. Saucefar er kommet for at sauce dig. Lad os lige se om vi kan. Jeg har alt under kontrol. Sauce daddy. Saucefar. Kommet for at sauce dig. Prøv lige at se der clutch play. I mean Jesus man. The clutchness is real. Sauce daddy. To kills allerede. Det er vanvittigt. Det er vanvittigt. Vi er ude i det hårde terræn her. Vi er helt ude i tundraen. Det er den sorte pist, vi er ude på. Men Sauce Daddy, han lader sig altså ikke. Ah, man, det er sindssygt, det her. Det er sindssygt. Sauce Daddy. Sick en killstreak, vi er på her. Jeg ved, om vi kan call in en attack chopper eller en UAV eller et eller andet. For vi har altså noget af en killstreak kørende her. Sand fornøjelse. Sand fornøjelse. Selvom der er rigtig uvær. Top 17. Easy. Easy top 17. Easy top 17. Ej, hvad er det her nu? Det er en pump shotgun. Boy. Nice. Very nice. Okay, not gonna lie. Jeg tror, det bliver lidt af en running simulator, der. Slow. How about you? Shut the fuck up, man. Det bliver lidt af en running simulator, det her. Not gonna lie.
det blir litt en running simulator. Det var en mørk og stormfull aften i Fortnite land. Og Johnny, nej, det er rigtig, man kan svømme nu. Drip, drip. Just dripping in swag in the water. Oh, der er skud. I can hear shots. Shots. Hvor kommer de her shots fra? Uh-oh. Det er på bjergtoppen. We got ourselves a fight. Vi har selv en vaskeægte fight. Eller skulle man trække lidt herover? Bare for at være inside the storm before you fight. Det tror jeg er en god idé. Hvad sker der her? Så er det virkelig et uvær. Fortnite er blevet til et gyserspil. Jeebus, I'm so scared right now. Okay, headshot. Headshots all day. Headshots all... Det bliver lige en anden dag. Men der ville have været headshots all day, hvis jeg havde taget skuddet. Hvor skulle vi vinde den her? Der er 12 stykker tilbage, og det ser ud fra mine beregninger, så er vi den bedste af dem, der er tilbage. What the fuck? Der er måske nogle onde stemmer, nogle onde tunger, nogle hater, der vil sige, at det her, det ikke er en rigtig måde at spille Fortnite på. Men det er tydeligvis, fordi I ikke er professionelle. Alle, der er professionelle, ved, at det er sådan her, man spiller Fortnite competitive. Man laver en eller anden form for box, så sidder man i den. Jeg er inde i den nye stormcirkel. Det er sindssygt. Det her, det er mere eller mindre at win. Allerede nu. Hvor mange wins er lige præcis, jeg får? Lad os se, om vi kan finde et tegn et sted. Er der måske et tegn et sted? Lad os se. AAD. Nå ja, det står for mine wins. Always. Every. Day. Always. Every day. Det er den type wins, jeg har. Hele tiden og hver dag. Jeg har kun spillet én gang det sidste halve år. Men jeg vil love jer for, at jeg vinder mit første game her. Okay, der er folk, der er lige uden foran her. De er sådan rimelig meget lige herude. Hallo? Sauce far, coming for sauce da. Jesus boy. Surprise motherfucker. Det var vanvittigt det der. Jeg sværger. Yikes. Vi er 4 tilbage. 3 tilbage. 3 tilbage. This is so exciting. Jeg ville løbe, hvis jeg sagde, at mit hjerte ikke var ved at hoppe ud af halsen af mig lige nu. Jeg har godt nok ikke noget lejrebål eller noget. Jeg har ingen bandage, ingen lejrebål. No nothing. Men jeg har en drøm. Jeg har en drøm om, at det her på en eller anden måde nok skal lykkes.
I have a dream. This is kind of crazy. No!